Crafterterapi. Hvad er det, og hvad laver en crafterterapeut? En crafterterapeut er en fysioterapeut eller en manuel terapeut, som har specialiseret sig i hoved- og nakkeproblemer. Crafter er en organisation med et fast behandlingskoncept, som der undervises i over hele verden. En crafterterapeut i Singapore vil følge de samme behandlingstiltag og modeller som en crafterterapeut i Canada og Holland. Crafterterapeuten behandler primært problemer inden for 4 følgende regioner af hoved og nakken. Hovedet, som også omfatter spændingshovedpine og migræne. Ansigtet, som omfatter ansigtssmerte, nervesmerter og ansigtslammelser. Kæbeleddet, som omfatter smerter i leddet, besvær med mundåbning og tandpine, som skyldes andre forhold end tænderne. Nakken, som omfatter whiplash, piskesmæld, mekaniske nakkesmerter og bevægelsesindskrænkninger. Crafterterapeuten undersøger patienten og fremlægger sine konklusioner og behandlingsmuligheder til diskussion med patienten. Crafterterapeuten har et tæt samarbejde med andre faggrupper for at kunne løse dit problem bedst muligt. De samarbejder oftest med børnelæger, tandlæge, kæbekirurg, bandagist, talepædagog, ørelæge, fysioterapeuter med speciale inden for børn. I hovedet- og nakkeregionen er det vigtigt at opdage problemerne i de tidlige stadier. Det gælder særligt hos børn på grund af vokse- og udviklingsfasen, hvilket er årsagen til, at crafterterapeuten også arbejder med børn. Crafterterapeuten arbejder med manuel behandling, men terapeuten vejleder også sin patient igennem rehabiliteringen. Det er derfor meget vigtigt, at patienten udfører de anviste øvelser korrekt og på jævnlig basis. For at patienten skal kunne nå sine mål, vil crafterterapeuten lave opfølgende aftaler og kommunikere per mail til afklaring af patientens spørgsmål. Crafter specialiseret i behandling af hoved- og nakkeproblemer.